Kort om vores projekt Kulturmatch. For unge er det sociale, der er i hovedfokus, om vi så snakker fysiske eller virtuelle rammer. Derfor er det at lave sociale aktiviteter sammen med andre en afgørende faktor for en attraktiv digital platform. Vores erfaringer er, at det er igennem kontakten med andre unge, at man udvikler sig. Idéer opstår, og hvor disse forvandles til konkrete aktiviteter. Et community, som udbyder, skaber og giver deltagelsesmulighed i kulturelle aktiviteter, vil som udgangspunkt kræve involverende kulturformidling, som igennem vores forslag formes af brugeren selv. Platformen rekreerer de gængse sociale medieplatforme og kobler disse erfaringer sammen med et matchmaking-system, der tager udgangspunkt i unges kulturelle interesser, deltagelser og afviklinger. Ambitionen for os er at arbejde ud fra præmissen om at inddrage, crowdsourcing, crowdfunding, sharing economy og gøre brug af Creative Commons license. Værdierne inden for disse felter repræsenterer vitale idealer for vores generation, og derfor vil disse være en oplagt del af projektet. Ideen er videreudviklet i samarbejde med Nordic Innovation, hvilket har sat sin aftryk i form af inddragelsen af de unges kulturelle erfaringer og form for social virtuel community. Platformen er i vores øjne et værktøj, tiltænkt som et bæredygtigt alternativ for unge, når det kommer til kulturel videnssamling. Vi har desuden udarbejdet en tidsramme for projektet, hvor de vigtigste implementeringsfaser er følgende. Den 25. marts tænker vi at have udarbejdelsen af projektbeskrivelsen færdig. Den 10. april ønsker vi at kunne præsentere en alfa-version, og den 1. maj vil vi gerne være parate til at kunne lancere platformen for offentligheden. Det her det bringer mig så til enden for den her lille pitch. Jeg håber I nød det, og jeg håber at vi snakkes ved.